Jeg har valgt sejllinjen her på SIGE, fordi at jeg vil gerne et niveau højere med min sport. Og fordi jeg selvfølgelig godt kan lide at sejle, og fordi at jeg vil have noget rigtig godt kvalificeret træning af en rigtig god træner. Altså træningen til daglig foregår meget med match racing, hvor to både sejler mod hinanden. Og når man så har afsluttet dagens sejladser, så er der også evaluering på dagens sejladser, hvor vi snakker om, hvad vi var dårlige til, og hvad vi kunne gøre bedre, og også specielt, hvad vi var gode til, så man har fokus på de områder. Så efter vi har haft duelighedsbevis, så har vi noget mand over bord-øvelser, hvor du skal kunne sejle op forbi en mand og så ligge helt stille. Og så skal vi kunne en masse knop også, som vi øver. Og vi skal selvfølgelig kunne sejle ind i havnen uden at ødelægge den. Så nogle forskellige manøvrer, så vi kan klare os til kapsejladserne. Det, der er vigtigt for mig, det er, at vi får ført kulturen videre fra sejlklubberne. Den skal ligesom fortsætte på Stribe Efterskole. Sejladserne foregår ved, at vi også kommer herned, og så tager vi ellers bare ud og sejler, og så når vi er derude, så inden sejladsen starter, der får vi så at vide, hvilken bane vi skal sejle. Og det er forskelligt fra gang til gang, og så skal vi ellers bare, så starter vi 4 starter, og så skal vi ellers bare komme hurtigst muligt rundt på den bane her. Efterskolen den er rigtig fed. Fordi vi bor på nogle gange og på værelser, og sådan, vi er overhovedet ikke delt op. Altså, alle de er bare blandet i linjer og klasser og årgange. Altså, det hele det er bare blandet, så det giver et rigtig, rigtig fedt sammenhold. Det var også en grund til, at jeg valgte skolen, fordi der er så meget. Skolen går op i, at alle kender alle. Så det er ikke kun sejlerne, der går sammen, eller fodboldspillerne. Det er alle, der er fuldstændig er mixet, og det giver rigtig mange venskaber også, med både Jylland, Fyn og Sjælland. Altså, alt bliver bare mixet på kryds og tværs. Det er rigtig, rigtig fedt. Det bedste ved SIGE og sejllinjen, det er, som jeg sagde før, det der med, at man får mulighed for at tage sin sport til det næste niveau. Og virkelig komme videre. Det er et springbræt til videre sejlads i livet, og finde ud af, hvad man vil med sejladsen. Eller hvis det er fodbold eller sådan noget, ikke? Men hvad man vil med sin sport. Så er skiferien selvfølgelig også pissegod.